Kom! Med dig op! Hey, hey! Hey! Her! Venstre, venstre, venstre! Venstre lav, venstre lav! Venstre scanning! Her, stop. Venstre bank, Lige venstre stående bank! der. Du får bolden der. Højre! Og så vend. Højre! Højre lav! Væg, sten her. Og nu Mike ind og vinde den. Og Mike, fortsæt. Op igen, op igen! Kom nu Mike, helt op! Ryk! Ingenting! Næst! Kom på! Kom løbe Mike, løbe Mike. Mike, du er angriber. Laver alt for meget! Han drejer sig på, der havde vi lige ikke. De er begge to, var der med fremme? Kom nu! Nico, godt op. Annelle, du skal i gang med varmer. Okay. Skal du ikke køre den ind på en vindel? Ja, sådan det. Godt arbejde, Strand! Og Stærk, væg. Strand og væg! Vende, kør, I kør mod to. Kør mod to, til fart på. Ryk! Nej, mellemrum, det er det, ja. Lidt imellem. Vi skal søge den, drenge! Ving, så du må gerne sætte navn på. Og søg! Kom ind, mand. Giv mig! Jon, det er bare klart. Højre på! Højre! Det er fint nok, du skal bare sørge for, at du ikke kommer op til 8'eren og 11'eren der. Kom op!
Vis, du må gerne slå den helt på tværs også. Ja, han er der. Kom nu med, drenge. Tilbyd jer. Kom nu, Sten er også der. Ja, nej. Hvem der? Er det være klar? Ja. Nu? Bare vende på de første point, vi. Så er der plads. Spil af! Spil af! Godt pres. Han må løbe for ham, løbe for ham. Han er Videre. Godt start. Ja, 10 stille. 10 stille. Det bliver dårligt kommentar. Rolig, Leon! 10 stille. Altså, hvis du skal være negativ, så bare gå ned. Fordi jeg gider det ikke. Og det var på samme vis, eller hvad? Ja, og det var på samme vis, eller hvad? Fordi vi skal lade være med at dumme boldtab, hvis vi er i spiller. Ja, det er jo skægt god stemning. Kom nu med! Kom videre. Videre, dreng. Hvor er det for at få? Der er der røden på sne. Ja, er det ikke flot? Ja. Det er godt arbejde. Ja, godt. Ja, jeg har ikke noget spil overhovedet. Hej. Dommer! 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 Geisler! Du skal nok ind og sige dit navn. Geisler! Bare ind. Nej, nu. Han kan det komme bag på dig. Du har bedt om, du skal ud 2 gange nu. Du har bedt om, du skal ud 2 gange nu. Hvordan kan det så komme bag på dig? Det er dig. Jamen, nu sagde jeg over, jeg skulle vente. Dommer. Jeg sagde, jeg skulle vente. Ja, hvad er spark til det? Jamen, det var det. Så blev jeg forvirret, så sagde han, det var mig, der skulle lige sige det. Ja, og jeg bruger det med blæsespray. Jeg har 4 udskud. Vi sætter fart med det samme, Strand. Følg nu med, følg nu med, følg nu med. Kom hjælpe ham Kom ved. med. Jeppe er der, Jeppe er der. Ja, det er en god løsning. Jeppe er der stadigvæk. Sådan, og så vente. Og det er den. Vente. For pustet, det er jo du kan. Vis! Se der, der er løb!